Den, der smører godt, kører godt. Det håber Johnny Bredahl før sit titelforsvar mod den stærke russer Alexander Jakupov. For ganske vist vandt Johnny Bredahl over russeren i maj 96, men siden har Jakupov med 14 sejre ikke tabt en eneste kamp. Han er utrolig meget tændt, ikke? Men til gengæld er han også meget mere nervøs, end han plejer at være. Og det er nok fra den sidste kamp, han havde mod russeren, at det var en utrolig hård kamp, der gik over 12 omgange. Og Johnny havde meget godt fat i ham i de første 6 omgange. Så får russeren fat i Johnny i 3 omgange, og så kommer Johnny tilbage og ligesom bare lader kampen køre. Nu skal lade tiden gå, ikke? Og der fik han altså nogen på hovedet, Johnny, ikke? Og han ved, at russeren, og det ved jeg også, at han har alt at vinde, intet at tabe. Det, der er det svære, når man har en titel, det er at beholde den. Det er altid lettere at vinde en titel, end at forsvare den. Ja, jeg vil sige, jeg er meget nervøs. Nu har jeg set videobåndet 4 eller 5 gange. Ja, jeg får det stadig det samme ud af det. Jeg vinder kampen, og det er den måde, jeg skal bokse ham på. Men det er stadig det, russere, de er nu engang russere. Man ved aldrig, hvordan de vil komme med. Men han kommer med små finter, og det er sådan nogle finter, jeg skal lade være med at ryge på, og så skal jeg bare bokse. Men ellers så vil jeg sige, altså, nervøsiteten, den skal være der. Altså, der skal være sommerfugl i maven. Ellers så er det gået hen og blevet for trivielt, og så har du ikke så meget at gøre i jobbet mere. Altså, så er det nok endnu en dag på arbejde, ikke? Altså, sådan skal det heller ikke være, ved. Så på min vedkommende, der er jeg tændt til den her kamp, det er helt sikkert. Det du skal jo! Flot arbejde! Johnny Bredahl imponerede langt fra, da han sidst var i ringen i februar. Men i modsætning til den gang, får han nu knaldhård sparring op til kampen. Det er utrolig vigtigt, den sparring, Johnny han har fået den her gang. For sidste gang havde Johnny slet ingen sparring. Og det giver jo en usikkerhed, når man står oppe i ringen. Der har man en rigtig afstandsbedømmelse osv. Og selvom så kan det godt være, at Johnny han også i sin sidste kamp tænkte, det var måske lidt for nonchalant, ikke? Og det blev han så straffet med. Og det har han altså lært mig af. Altså, den kamp har været både positiv og negativ, fordi Johnny han fik en forskrækkelse, men til gengæld viste han også det positive i det. Det var, at han kom tilbage i kampen og vinder en klar sejr. Men den sparring, har den gjort Johnny skarp før den kamp så? Meget. Han er utrolig stærk, og han har jo også fået den selvtillid, fordi han har gået med en mexikaner, der var 60 kilo, og han var kun 54 kilo selv. Og ham har han kunnet klare i infighten, der hvor Johnny han ellers har sine problemer, hvor han virkelig har turde stå og arbejde igennem, og så gå tilbage, og så krydse og så videre, og så begynde at flytte sig. Og det har han også brug for mod ham og russeren, fordi han vil komme, og han er stærk i infight, så det skal Johnny også være. Er du selv nervøs for kampen? Nej. De 3 sidste dage har jeg først sovet kl. 4 om morgenen. Hvor jeg ligger og analyserer hele tiden. Jeg kan slet ikke falde til ro. Johnny, hvad er forskellen på et VM og så et EM for dig? Forskellen det er, at der er kun én europamester. Og det er mig. Og så er der 12 verdensmester. Og ja, det kan man så tage som man vil. Men Mogensen siger, at det er VM, så det må man tage med. Men for mig der er det altså EM-mesterskabet, der betyder noget. Træner Kjeld Krog er kendt som en mand, der forlanger meget af sine boksere. Og med sine næsten 10 år som professionel, så ved Johnny Bredahl, hvad der kræves af ham. Men trods den vigtige kamp, har han og kollega Jensen overskud til at gase den gamle. Ja, Jesper D. og jeg, vi havde sådan en lille slud om, at vi ville tage røven på Kjeld Krog her nu, når det var 1. april her i går. Så vi sad og sludrede lidt om, hvad fanden vi kunne gøre, og så fandt Jesper ud af, hey Johnny mand, vi kan da gøre sådan, du faldt ude i, hvad hedder det nu, i badet derude, og så tager vi et eller andet ketchup måske, eller så fandt vi noget rødbede så. Og jeg står herinde i træningslokalet, Jesper kommer ind, faren ind og siger, Kjeld, du må ud. Johnny er faldet i badeværelset. Kjeld, Johnny han er faldet ude i badet. Skynd dig mand, hvad fanden skal du gøre, det er flingen, der er gået op. Og ja, siger jeg, mit hjerte røg op i halsen, og jeg blev fuldstændig krivig i hovedet, og Jesper ryger ud i badeværelset. Johnny, er det slemt? Og Kjeld kom styrtende ud, og så kigger han ned. Hvad fanden? Og så ligger Johnny på gulvet med blodet løbende ned i resten. Og så siger han, mit øje. Ej, tænkte du godeste.
Johnny, for satan, hvad er der sket? Og så kunne de jo ikke lade med at grine. Så jeg, at det var rødbedesaft, de havde smidt på gulvet i stedet for blodet. Ej, hvor var jeg sur. Og det er Johnny har brug for at være optimalt forberedt. Musikken spiller, og jeg kan se, at Dannebrog er på vej ind. Og det er sådan set tegn til os to om at give stafetten videre til vores venner op ved Ringsej. Vi glæder os. Op i ringen, udfordreren Alexander Jakubov. Ringannouncer Mogens Nyman klar til præsentationen. Vi har også verdensmester Brian Nielsen deroppe, der venter. Mens han er uden for gamet med sin ødelagte hånd og i billedet her, den her det hele handler om nu i aften. Johnny Bredahl på vej ind til endnu en stor titelfight. Ja, nervøs, men siger han selv også stærkt inspireret. I aften fylder hans lille søn Christoffer 4 år. Sådan en nat er jeg uovervindelig, siger han. Spørgsmålet er Johnny mentalt skarp? Det vil vi meget. Klar til den dobbelte titelkamp. Kampen i IBO's regi og kampen om Europamesterskabet. Den internationale IBF-mester og VM-udfordrer Alexander Jakubov fra Rusland er 27 år. Han vejer 53,4 kilo. Hans rekordliste lyder på 22 sejre, en kamp er bokset uafgjort, og kun 3 gange har han forladt ringen som taber. De seneste 14 kampe, han har bokset, har han alle vundet. Han ligger i dag placeret på WBC's verdensrangliste som nummer 14. Fra Rusland, Alexander Jakubov! Vores regerende Europa og regerende IBO-verdensmester er 29 år. Han vejer til denne aftens dobbelte titelkamp 53,5 kilo. Han har bokset 37 professionelle kampe med sejre i de 36. 16 gange har Johnny stoppet sine modstandere før tid, og han har med held og dygtighed naturligvis forsvaret sit europamesterskab 3 gange, og alle 3 gange har han stoppet sine modstandere før tid, og 6 gange har han forsvaret sin VM-titel. Johnny ligger i dag placeret på WBC's verdensrangliste som nummer 11. Han rangeres som verdens tredje bedste bantamvægter på International Boxing Digest. Kære venner, hjælp nu denne herlige fighter frem til endnu en sejr. Mine damer og herrer, Johnny Bredahl! Jeg vil også gerne have lov til at præsentere dommerne. Dommerne er fra Italien, Paolo Scarico. Det er fra Frankrig, Robin Dolpierre. Og det er fra Luxembourg, Donio Tiberi. Supervisor ved aftenens titelkampe er Pertti Augustin fra Finland. Og the man in charge, referee fra England, Larry O'Connell. Og kampen vokser som sagt indtil 12 omgange. Ordene er sagt. Alle ritualer gennemført. Det er fight time. Showtime, action. Referee, Larry O'Connell fra England. Første omgang. Johnny Bredahl mod Jakubov. Kan blive lang. Intens, spændende fight. Kan også blive en dramatisk, hurtig affære. En omgang eller to vil fortælle os meget om, hvad vej det her bærer. Hvor mentalt skarp er Johnny i aften? Hvad har begge fighter lært af det forrige møde for godt 2 år siden? Jakubov er, Gert Bo, vanskelig modstander. Han er meget svær at bokse. I dag kan jo lidt uret boks.
Men det er klart, det er også hans eneste chance der. Det er det rytmen til Johnny, fordi hvis Johnny kommer ind i en god rytme, så er han svær at hamle op med teknisk, fordi han har fordel af en god rækkevidde. Så det bliver spændende at se, specielt hvad erfaringer russerne har fået ud af deres første kamp. Johnny, som vi så ofte har set ham starte aggressivt, vil have den udfarende kraft, vil være ham, der bestemmer, vil have initiativet, har et par gange slået sin lange lige venstre flot. Jakob på fluerne. Alt i ham er finter med skuldrene. Nogle gange er lige før en finter med øjenbrynene. Men Jakob, han er godt klar over, det er hans sidste chance for at blive europamester. Det er nok tvivlsomt, at han får flere chancer, til han står til i aften. Johnny fanger Jakob på ud i ringhjørnet. Har ham op mod tårnet. Afskærer ham fuldstændig lige nu. Gode kombinationer, stærk koncentration. Dette er i denne indledende fase mesteren Bredal i den udgave, vi helst vil se ham. Afsøger sit terræn, scorer point. Den højre ligger lugerne op ved skulderen. Jakubov. Fanget i ringhjørnet, kommer ud. Hvordan blik? Tilbage i arenaen her efter de første 3 minutter af kampen. Vi har denne sekvens, hvor Jakubov er fanget i ringhjørnet. Og en prøv, og selvom han er fjenden i aften, at nyde hans elegante, raffinerede finter. Anden omgang. Jakubov har ikke råd til at være så afventet, som han var i første omgang, så han skal til ud af busken. Det er ham, der skal frem og stjæle her, kan man sige, Johnnys titel, så det er ham, der skal være den aggressive, hvis han skal have bæltet med hjemme. Igen lurende fase, finder. Prelagtig, provokerende, ikke? Udfordrer Jakubov. Flot arbejde fra Johnny. Den højre banket pænt ind. Johnny skal i hvert fald ikke tage nogen chance i de første runde. Han skal bare meget hans venstre der på afstand. Meget bevægelig fighter Jakubov. Ikke fordi han bevæger sig hurtigt på benene, men overkroppen. Alt der fra hoften og opad. Kører. Det er det, han gør. Det er mål. Og det vil sige, at det mål, som Johnny han skal ramme, det er ansigtet. Det flytter han hele tiden. Det er også svært at ramme en hare, der løber i zigzag, end en, der løber lige ud. Så skal man. Hvis målet det ændrer sig hele tiden, så er det svært at få stillet kanonen ind. Så skal man i hvert fald have det skarpe laserlys på og fange ham i det. Og her, Johnny strejfer med en højre, og Jakubov finder og bevæger sig fri ud af den, rider med den. Ja, det hæmmer ham tydeligt, Jakubov, at Johnny har så stor fordel af rækkevidde. Godt arbejde med venstre. Glimt af en uppercut, der ikke rammer. Bliver fanget i Jakubovs tætte parader. Johnny bokser utrolig cool.
meget bevidst om sine greb i aften. Flot venstre slået ind på kroppen. Johnny er selvfølgelig også bedst, når det er ham, der styrer, hvad der skal ske, hvad der sker inde i ringen, så det er helt klart, han skal også selvfølgelig sætte sig på kampen. Alle lader russeren komme ind i kampen og føler, at han har en mulighed for det. Lynende hurtigt. De ringer opmærksom på alle detaljer, der foregår i denne fight, klar til at analysere. Og Johnny lige ved at få en godt leverhug ind. Johnny går råd derude. Den uppercut, der blev fanget i parane. Vi er klar til tredje omgang. Samme mønster som i de første to runder. Johnny, der vil have ringens midte, vil være generalen. En lurende, snigende Jakubov. Går fra sin sammenkrøbende position, prøver at svinge den lange venstre ind over Johnnys parader. Og Johnny har ham igen op i ringhjørnet. Godt arbejde fra Bredal. Skal være 100% koncentreret i denne fight. Mindste blottelse, og Jakubov udnytter. Godt! Puk til kroppen. Dejlig dyb venstre. Og han må gerne lade den højre lyne lidt mere, Gert. Ja, vi kan godt se den. Selvfølgelig. To venstre til at bane vejen. Og den. Johnny er uhyggelig, når hans venstre jab, det er bare at køre. Så er han svær at gøre noget ved. Han er jo på de gyldne aftener, som hentet ud af den mest perfekte instruktionsbog. Har et rigt repertoire af stød. Sætte den godt sammen. Men Jakobin er nødt til at prøve at tage lidt flere chancer. Han får ikke mange point på dommersedlerne ved at være så defensiv og ikke. Han skal være mere aggressiv og frem og ind og slag udveksle med Johnny. Sådan. Og der hvis han går ind og slår udvekslingen, så blotter han sig selvfølgelig også. Han vil helst, Gert, gemme sig, finde, lue og vente. Og man kan jo sige, hvis Johnny havde de samme intentioner, så kunne de stå i hver sit ringhjørn og prøve at finde hinanden. Og så skete der ikke ret meget. Og jeg tror, at intensiteten i kampen vil stige, ligesom omgangen de går, så bliver det mere og mere. Jakubov må på et tidspunkt omkring 4-5 omgang selv vide, at skal han ind og have fat i den her fight, så skal der tages chancer. Indtil nu har han luret passet sig gennem 3 om. Johnny allerede klar, og nu kommer Jakubov ud. Og det kan ikke vare længe, før Alexander Jakubov forstår, at han må ud af det elfenbenstårn, han har gemt sig i. Og så Gert, når han kommer, blotter sig, kommer farne, kan Johnny Breda et kontrahug. Det er det, Johnny skal udnytte, det er, hvis han får muligheden for, så det tæmmer hans højre ånd. Forløbig har Bredal bokset med
suveræn overblik, ro, kølig styring. Ja, Johnny, der har initiativet, det er ham, der bestemmer, hvad der sker i øjeblikket. Sådan, den højre slår godt. Uppercutten rammer. Og Jakubov igen tilbage til sin konstante finder. Men en meget, meget, meget koncentreret Bredal. Her igen. Jakubov op mod tårne, ud mod ringhjørne. Skåret alle flugtveje væk. Bliver hele tiden ved det. Meget dygtigt arbejde, dette, at i den grad skærer ringen af for Jakubov, som Johnny Bredal udfører, Gert. Johnny styrer fuldstændig begivenheden. Og det er faktisk utroligt, at Jakubov ikke er mere aggressiv. Det havde jeg forventet efter et par omgange. Han er nødt til at skulle ud og tage nogle chancer. Gen denne, selvom han vinker den af, glimrende kombination, hook op og cut. Det er champ, Johnny, vi ser i disse faser. Umiddelbart ser det ud til, at Jakubov, han har overhovedet ikke noget våben, som han kan røre Johnny med. Okay, det var det. Så havde vi vand på gulvet. Ja, undskyld, jeg afbryder dig, et glimt af det, der kan blive et problem i denne lange titelfight. Der drøber kondensvand eller regnvand ind fra taget. Femte omgang. Det er femte omgang. Og Jakubov beskytter sig. Beskytter sig. Det er både det er Johnnys udfordring i aften, både bevare sin titel, men sandelig også at være den, der skaber kampen. Johnny skal styre begivenhederne, når han bokser, så er han bedst. Godt sandelig også i aften forhindrer, har til nu totalt forhindret Jakubov i, har han overhovedet ramt, Johnny? Det er kun med få. Hvad man siger, hvor mye stik, der har ramt ham. Og der selv kan man se, er ved at blive lidt frustreret over sin manglende succes. Jakubov. Det er også for frustrerende at gå derop og gerne vil gøre det godt og have fat i den titel, men ikke have nogle midler til at få lukket Johnny op. Så det er frustrerende. Glimmerne, og der fik Jakubov endelig en venstre ind til et lille kindkys på Johnny. Og det er nu, han skal blive ved. Pres på, pres på, arbejde med venstren. Endelig glimt af en aggressiv for første gang i fighten, Alexander Jakubov. Det er sandelig også på tide, hvis han vil blande sig. Ja, for Johnny fører jo klart på pointen, så det er nu, hvis han skal, hvis ikke han skal komme for langt bagud. Og Johnny afleverer hook, kryds og uppercut. Smukke glimt af sit ekstreme talent. Og Jakubov tager imod.
Glimrende timet højre fra Johnny Bredal. Han sad i lommen. Sjette omgang. I er klar til sjette omgang. Vi er på vej midtvejs i titelfighten om Europamesterskabet. Og selvfølgelig også Johnny Bredals VM-titel hos IBO. Og det handler om bantamvægt. Efter de første fem omgange, der har jeg Johnny foran med 4 point. Så vi må sige, at Rosen, han skal til at ud af busken. God leverhugger. Billedet Johnny kan minde Gert lidt om deres første fight, hvor Johnny i den grad dominerede de første 6 runder. Og så kom midtvejs krisen, og Jakubov havde 7. 8. 9. stort held. Jeg så håber, at den midtvejskrise ikke dukker op i aften. Der kommer i en lang kamp, kommer der lige en omgang eller to, hvor man bliver lidt tung i benen. Og man ligesom kører over på ressourcerne, der går man lige lidt død. Så det er klart, at der vil komme en krise på et eller andet tidspunkt, hvor Johnny ikke kan køre 100%. Jakubov ramte igen med en løst strejfende venstre hook. Og Johnny arbejder hele tiden op i tempo, hold tempo. Og det må jo siges, Gert Bo at være en kolossalt forandret udgave af Johnny i forhold til den seneste fight, vi har rent mod Cruz Cabajal. Johnny virker meget mere fokuseret på, hvad han skal ind og lave, og ja, 100%. Også dengang, der havde han det problem, at han ikke var med 100% op, og det er han selvfølgelig i aften, når der står en titel på spil, så tillader man selvfølgelig ikke nogen som helst ting til tilfældighederne, så Johnny er selvfølgelig helt op og køre i aften og varme 100% op og er klar til det, han skal ind og i gang med. Også fordi han har gjort det 14 gange før, så han ved, hvad det skal til for at være 100% på toppen. Ja, det her er jo terræn, han er velbevandret i. Og han arbejder flotte tekniske detaljer, scorer mange point med sin lange lige venstre. Virker som om, han har skruet tempoet en anelse i vejret. Stadig på jagt, stadig er det Johnny, der dominerer og styrer. Venstre, højre. Og Jakubov kan ikke løse den gåde eller komme til bunds i den labyrint. Og endnu en omgang utrolig mange point med hans venstre, jeg vil løbe af en gang. Vi tager fat på 7. omgang. Første halvdel af titelfighten er overstået. Sikker føring til stilisten Johnny Bredal. Og den venstre dobbelt hook til kroppen til kæben. Jakubov, han truer bare. Han gør ingenting. Han er nødt til at blotte sig, hvis han skal ind i kampen, så har han lidt en chance. Med den risiko, det medfører. Vi er fuldstændig holdt væk fra fadet. I denne fight er koncentreret Bredal altid først på næverne. Forhindrer Jakubov i at tænke, handle. Jakubov fanden nok med at forsvare sig. Og det er perfekt stykke professionelt arbejde fra Bredal. Og der har vi igen det glatte ringgulv.
Nej, det var nok ikke gulvet. Det var fordi, de trådte hinanden over fødderen. Så ser du hurtigere end jeg gør. Tak for den hjælp. Øj, det er flot, Johnny. Og Jakobov er som de sprællemænd, du køber til jul og hiver lidt i snoren. Alt i ham spræller til højre og venstre. Finder, finder, finder. Væk. Men ikke meget selvstændig initiativ. Og her ram 3-4 gange. Bredal har skruet tempoet op. Det er flot arbejde, Johnny. God kombination, han stod der. Man kan sige, at den selvtillid, som man frygte lidt, var væk efter sidste kamp, som hvor Johnny havde lidt problemer. Det er fuldstændig glemt. Ja, det problem kan vi vist godt lægge væk i aften. Lærte også i den fight, Gert, at han har viljen, hvis ikke han vidste det i forvejen, til at gå igennem lige meget hvad de byder ham i den ring. Har også 10 års erfaring i gamet, Johnny. Så ser vi, hvor de træder hinanden over fødderne. Korrekt, Gert. Der fik vi lige fanget af kameraet i slow. Det øjeblik, de to bokser trådte hinanden over tæerne. Og var lige ved at vælte hinanden med den manøvre. Ottende omgang. Og Johnny kommer mægtig koncentreret ud. Og det virker i glimt, i hvert fald som om søvngængeren Jakobov er ved at træde ud på planken og risikere lidt. Pointmæssigt er det næsten for sent. Så skal han i hvert fald give Johnny nogle guldture og få nogle ekstra point ind på bogen. Johnny styrer suverænt alt bag de tårer i aften. Johnny skal bare ikke gå ind og slås med ham. Han skal bare bokse ham, ligesom han har gjort indtil videre. Ja, det nærmer sig, det skal han give, og det nærmer sig opvisning, så længe han arbejder med den raffinerede stil. Det er sjældent, at man i en titelfight oplever så stor dominans. Johnny scorer mange point hele tiden. Konstant stempler den venstre. Og så en gang imellem for lige at sætte hammeren fast. Kommer højeren flyvende. Oj, der træk højeren rent. Ja, så er et godt venstre hug, der fylder op. Ja. Selvom Jakobov stadig strider lidt imod, så er dette her den perfekte opvisning i mental nedbrydning af en modstander. Stump for stump for stump pilles Jakobov i stykker, reduceres til statisten.
Johnny Bredahl. Ja, det er. Dette er, som de siger i USA, a walk in the park. Spaceretur i parken. Det må man sige, det er for Johnny indtil videre. Han er virkelig styr på begivenhederne. Får det her i slow, disse stærkt koncentrerede øjne. Og her, venstre i arbejde. Og den samme situation, bare fra en anden vinkel. Pas på en, når de kommer derind på halvdistancen med hovederne. Det højre og venstre hoved. Timet så flot. Ja, vi mangler en tredjedel af kampen. Vi mangler fire omgange, så vi kører efter planen for Johnnys vedkommende. Det er 9. omgang. Og Bredahl har ikke haft knis af problem i aften. Det undrer mig lidt, at russerne ikke har turde smide forsikringen fuldstændig over bord, og så sætte alt på et bræt. En blottelse, et slag, totalt kan ændre din verden. Et øjeblik sur opmærksomhed, så kan man ligge og flyve rundt på gulvet. Ja. Og det er ikke rart. Styr på nerver. Dyb koncentration. Veltrænet krop, bare det at holde næverne flyvende i 12 runder. Trækker sure kraftenergi. Og Johnny Bredahl er i denne fight en ren bevægelsesøkonom, fordi han har næppe spildt et sted. Det er ikke mange slag, han har mistet. Strejfen venstre, et enkelt kindkys til Bredahl fra Jakob Hoff. Men det er i det store billede kun myggestrik. Det er tydeligt at se, at Jakob han går efter Johnnys lever. Det var også ligesom der, han viste svage fangen sidste gang, han blev ramt i leveren. Og igen arbejder Bredahl til venstre. Perfekt. De lange faser af den her. Jakob Hoff er på Mission Impossible. Den umulige drøm. Dette er 10. omgang. Ja, det bliver for mig at se svært at se ham trække en kanin op af hatten de sidste 3 omgange. Men i boksning er alt jo muligt. Det
Vent fra højre, og igen højre. Der ikke er forarbejde i aften. Til nu. Men man må sige, at det har ikke været mig, jeg har arbejdet til Larry O'Connor. Det er helt klart. Den engelske referee faktisk usynlig i den her kamp. Forbløffende ren fair fight i øvrigt, Gert. Det har ikke været nogen problemer overhovedet. Og dermed heller ikke noget arbejde til Larry O'Connor. Og det er virkelig en nydelse at følge fredag i arbejde, når tingene kører sig inspireret. Men det holder så også spændingen ude af kampen. Jakubov har ikke et eneste våben, der kan drille, irritere og provokere fredag. Det er svært at se, hvor han skulle finde det henne. Ja, det må man sige. Men en bred alder i aften definitivt vasker den plet af sin rangliste. Det er indtryk fra senest. I aften er det mesteren i al sin trak, vi får at se. Uppercut, hook, kryds. Det hele serveres nu. En enkelt højre fra Jakubov når lige og berører en bred alder på vej ud. Og Jakubov. 11. omgang. 11. runde. 6 minutter tilbage af titelfighten. De sidste to omgange. Vi er ude i det. De professionelle kalder Championship Territory. Mesterterrænet. Men der har Johnny været så mange gange før. Han kender det land. Det er hans område. Ja, det er en stor fordel, når man har været der så mange gange, at man ved, at det er ingen problem med 12 omgange. Men Larry O'Connor har prøvet en ganske udmærket kampleder. Jeg har selv haft ham i en titelforsvar en gang. Jeg var så bare lidt irriteret over, at vejret var så dårligt. Det er hans første gang i København, så han ville gerne være ude og se på byen. Så han var lidt sur. Og Johnnys venstre kører. Er der et greb? Kan Johnny? Har Johnny en mulighed for? Skulle han have stoppet russeren, Gert? Det synes jeg ikke, der er. Johnny er ikke kommet derop for at tage nogle chancer. Han er kommet derop for at forsvare sit europamesterskab og hans VM-titel. Det er det eneste, der drejer sig om for ham. Han skal ikke op og bevise noget. Det er den anden, der skal op og bevise, han er bedre end Johnny. Og dermed vinde titlen for Johnny og ikke omvendt. Johnny har gjort det helt rigtigt. Han har bokset kampen på hans egen præmisse og ikke på Jakobs. Så det er det, der drejer sig om. Det, vi har set forløst i den her fight, er den logiske, konsekvente nedbrydning af en modstander, udført af en brilliant boksehjerne og en krop, der følger hver eneste instinkt, hjernen byder den. Det er for primitivt for Johnny Bredahl, det Jakubov har med. Han har simpelthen ikke klassen til at
og rører Johnny. Han har ikke fysikken og slagkraften til at røre ham. Og kontant højre fra Johnny Bredal slutter 11. omgang. Sidste 3 minutter af fighten. Ja, nu kan kun et stød hente et eller andet sted ude på den anden side af universet gøre noget til fordel for Jakubov, der er blevet udmanøvreret, tæmmet, nedbrudt. Ja, kampen er i hvert fald gået indtil videre gået, som jeg har forventet, at gå. Ja, Johnny vil styre kampen og få en sejr ind på point. Skulle Johnny og stoppe Jakubov før tiden, ja, så skulle han ind og tage nogle chancer, og det er der overhovedet ikke været nogen grund til. 12. og sidste omgang, the last round. 12. sidste omgang af en titelfight. Johnny Bredal totalt har domineret med sin smukke, inspirerede boksning, sin totale koncentration. Det er Gert som at se en Lada i ringen med en Ferrari. Klasseforskellen er kolossal. Og det er Johnny, der har skabt den klasseforskel med sit blændende arbejde her. Op og for et kryds. Flot, flot kombination. Venstre stoppestød. Når ligesom Johnny han er interesseret i at sætte flot punktum på kampen. Der har han rystet Jakubov. Højeren går rent ind, og Jakubov går ned i knæ. Og igen den højre. Hug til kroppen. Op og godt. Johnny skruer tempoet derop. Nu var han vild, som det siger. Sætte det smukke punktum. Tager enkelte chancer, og er i øjeblikket ved at finde de absolut sidste stumper ud af Jakubov. Ja, det må man sige, det er noget publikum, de er tilfredsende af fra Holbæk Stadionhallen. Venstre højre, Jakubov, halvt bevidstløs, kaster sig ind over Johnny for at få lidt støtte i hvert fald. Og venstre rammer Jakubov. Ryste. Vil meget gerne med al sin stolthed slutte på benene. Men er i hænderne på en professor i gamet, ja. Han har i hvert fald fået en bokslektion, han sent vil glemme det. Det er det ingen tvivl om. Flot, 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 flot arbejde, Bredal. Det er så perfekt, det overhovedet kan gøres. Klimter den højre igen. Krydser flot. Venstren sidder der. Venstre højre. Det er total udboksning. Opvisning. Champ Johnny. Johnny Bredal har lov til at nyde sin mægtige triumf. Dette var et mesterværk, og han ved det. Flot stykke arbejde, han laver i aften. Vidunderligt. Kan ikke gøre smukkere og renere. Det var en nydelse af dimensioner. Reducerede fuldstændig sin udfordrer til statist.
sagde det før kampen. I aften bliver min søn Christoffer 4 år. I nat er jeg uovervindelig. Og det må man sige, han var. Så nu bliver det spændende at se, hvad de tre sidedommer, de kom frem til. Jeg har Johnny med, til at vinde med 120 mod Jakobovs 109. Så jeg tror ikke, der kan være stor forskel på mine og de tre sidedommers dommersedler. Se ham her i billedet. Stolt. Stolt. Og han har lov til at være det. Dette var Johnny Bredahl fra sin bedste side. Opvisning. Perfekt arbejde. Og så venter vi på, at supervisor skal være her. Der er til afslutning, han fortalte dommersedlerne sammen. Det foregår sådan, at de tre ringdommer, de afleverer dommersedlerne efter hver runde, og så sætter supervisoren det hele sammen i den sidste ende, og så får vi det op. Johnny Bredahl, ja, det er jo det hele handler om. Æren, triumfen, stoltheden over et flot stykke arbejde udført. Nyder sine sekunder deroppe, og Gert, du har selv prøvet. Det må være vidunderligt at gå deroppe og vide, at man har lavet noget, der er flot. Sådan en kamp, og det er klart, at det Johnny er glad for i aften, det er, at han har det, han er trænet på, det gik han op og udført til UB. Det må man sige, det kan han være stolt af. Så har vi fået dommersedlerne. Og Paolo Scarto fra Italien har 119-110. Robin Dolpierre fra Frankrig har 119-110. Og Tonio Tibiri fra Luxembourg har 119-111. Vinder med samtlige dommersedler og stadig Europa- og verdensmester, Johnny Bredahl! Og her er det så supervisoren Augustin, Percy Augustin, der kommer. Og det er præsidenten for Dansk Professionel Bokseforbund, Bjørn Husum. Johnny Bredahl med sine to bælter, Lauerbergkransen og halsen. Han er så glad, kan jeg se. Og det er der ikke noget at sige til. Det er en fremragende kamp. Ja, det kan være svært at styre alt det metal, Johnny. Der er noget at leve på. Der er både et VM-bælte, og der er et EM-bælte. Og så er der Lauerbergkransen ved siden af. Først har jeg lige to ting at sige, og så kommer I til sidst. Jeg vil lige sige, at den her, den dedikerer jeg til min svigermor, som bliver nødt til at blive derhjemme. Hun er desværre syg. Men det er til dig, det her svigermor. Op med humøret og kæmpe, ligesom jeg gør. Jeg ved, du kan. Okay? Så er lige en anden ting her. Min knæk, han bliver 4 år i dag, og jeg vil også lige høre kamp til lykke. Tillykke, Kat. Og så vil jeg bare sige tusind tak til jer. I har været kanon publikum. Tak fordi I gider at se noget forskning. Tak til jer. En mester hylder sit publikum. Tak for de kloge ord, Johnny. Og endnu en gang herfra, rigtig hjertelig tillykke med de to mesterskaber. Svigermor er syg, gør som jeg, svigermor kæmpe. Og vi får mesteren herned til ringside om et øjeblik til analyse af... Champ, tillykke. Tillykke med det, Champ. Dette var dig, Johnny Bredahl, fra den fornemmeste side. Det var opvisning faktisk hele vejen, Johnny. Ja, jeg var sat med tændt i dag. Undskyld, jeg siger det, men jeg var meget tændt. Og jo længere tid der går, jo mere nervøs bliver jeg i maven. Men lige så snart man får håndbind på, jamen så er det gået ud. Og så begynder jeg at blive træt, og... Det ved jeg bare, at så er du i den rette støbning. Når du er ved at begynde at blive træt, så begynder at blive set off. Og det gjorde jeg i dag, og det er simpelthen alt det. Jeg tog det stille og roligt ned i omklædningsrummet. Og sagde, kom nu Johnny, du er ved at være træt nu.
Okay, vil du se, jeg kan lave hurtighed? Fint. Altså, okay, rolig nu, så han så efter, jeg flyder for stød af. Johnny, du bokser den her kamp med en enorm kølig ro. Ja, men altså, det kunne jeg eller lade mærke til for den sidste kamp. Hvis jeg gik ind og tog midten, så kunne jeg styre det fra min side og være hård med den venstre hånd. Fordi han kunne ikke være... Han, lige så snart han får den venstre hånd i hovedet, så tør han ikke at komme ind igen, fordi den gør jeg så af. Du var stor del af kampen, mens vi nyder nogle af billederne her. En enarmet bandit. Din højre hånd havde ret meget ferie. Ja, men det har han som regel, når jeg bokser, men jeg vil hellere passe på mig selv og så bokse. Altså, Kjeld og jeg vil have sagt, om jeg slår ham ud i anden, eller om jeg slår ham ud i 12. Nu er jeg ved at slå ham ud i 12, men den missede, men altså, det er igen det. Så fik jeg vist noget god boksning, og publikum er velkommen for at se noget god boksning. Johnny, du sidder her fuldstændig uplettet, ren i ansigtet. Det er lidt af en forandring fra sidste gang. Ja, altså, der finder man ud af, at man skal passe på sig selv, og altså, det er igen, den smutter en gang imellem, og jeg er glad for, at den smuttede i sidste år. Undskyld, i sidste kamp og ikke i den her kamp, så det kan jeg kun være tilfreds med. Du sagde til mig et par uger før kampen, da vi talte, at du ville være uovervindelig i nat, fordi din søn i aften bliver 4 år. Ja, og det er sgu dejligt, og jeg ved, at han kommer til at se det, når han kommer hjem til sin far i morgen. Det der med, at det bare er utroligt så koldt, man kan være, og alligevel så hård og fleksibel, når det nu skal være, fordi man har haft sommerfugl i maven den her gang. Men det er også igen, for mit vedkommende, der er det knald eller faldkampe hver gang nu. Og jeg må jo bare bevise, at jeg er den bedste. Og når den bedste er den bedste, jamen så må vi få de store titler, og det tror jeg også snart er, kommer på tale. Champ, du viste dig fra den absolut bedste side i aften. Det var en fornøjelse, en fryd. Tak for oplevelsen. Selv tak, og tak publikum endnu en